folkens, vi skal jo have lavet et afsnit af Mammuten til Mammutfesten. Det vi er blevet bedt om. Det er jo en fest til ære for os, til ære for Mammuten. Så hvad skal vi have med? Hvad for nogle indslag? Hvad har I af idéer? Jeg synes helt klart, altså nu er det jo mit sidste år på gymnasiet, så hvorfor laver vi ikke en sådan helt kavalkade med de ting, jeg har gjort på gymnasiet? Det er sgu da den bedste idé, man kan lave. Brandreglerne og de nye regler til brugerne, så alle folk de husker at pille deres ting ned. Det er en los løs til noget stednår. Vi laver et om lossen. Altså, vi kan også vælge noget måske lidt mere skolerelateret, sådan for at snakke med nogle gamle elever om, hvordan mammutfesten var i gamle dage. Ja, jeg synes altså, at vi skal lave noget med fister. Helt sikkert. Altså, fister skal gemme sig til der er ikke nogen, der gider se på mammutfesten. fister. Nej, det er der altså ikke. Jo, alle elsker fister. Vi laver en turnering i hvem er hvem. Ej, kom nu forklare. Du forstod den. Det er sjovt. Nej, det tror jeg ikke. Men jeg synes, vi skal have noget med noget geometri. Er det ikke lidt tørt? Ej, men sinus og cosinus og sådan noget. Nej, men jeg elsker da trekanter. Okay, prøv at høre. Jeg har en helt genial idé til en ny konkurrence. Jeg har taget den. Jeg troede, du havde fået Og så skal vi gemme forskellige ting rundt på skolen, og så skal de finde det. Hvis vi nu skulle tage fat i noget seriøst, så kan vi jo tage fat i tage kantinemanden op. Hold et helt stykke om Allan, og så klæde ham ud i det fineste pus. Men altså, vi kunne jo også lave sådan et prisshow, hvor vi uddeler priser til den bedste vært. Ej ja, så vil jeg. Jeg tror jeg så, der vil Jeg er meget taknemmelig. Altså, vi har jo tit snakket om det der med førstegærende, der ikke helt overholder reglerne og sådan noget med kantinebrugerne og sådan. Ja, vi kunne give dem tæsk lige og præcis. filme det. Eller vi kunne drikke dem alle sammen helt under. Altså, jeg synes... Giv dem tæsk, ikke? Sådan noget happy slapping på film. Kæft, det bliver godt. I stedet for tæsk, så kan vi lave et første G-dyrskue. Og så giv det tæsk. Folk, jeg synes, det er jo rigtig gode forslag, I kommer med. Super spændende idéer. Men altså, vi mangler jo også en vært.